Det kan jeg sådan mærke op. Jeg kan ikke mærke, når jeg går for mig selv. Det kan jeg slet ikke. Jeg kan mærke det, tænke på. Det kan jeg godt. Jeg synes, der er flere ting. Mine veninder, når de fortæller historier, vi sidder sådan en gruppe af veninder, så kan jeg se de andre, de sådan, og så sidder jeg lidt bagefter. Eller, nå ja, det skal jeg være ked af det over. Det kan jeg ofte mærke, når der sker et random forandring i planen, så kan jeg godt mærke, at jeg lige skal adapte til situationen, ikke? Jeg lige skal køle lidt ned og lige lande, inden jeg kan nå at lave den nye opgave, der kommer spontant, ikke? Jeg mærker det ved, at jeg stresser lidt hurtigere end mange neurotypiske. Så sådan en random bombe, som jeg kalder den for, en ny opgave, der bare kommer ud af den blå luft, det kan hurtigt stresse mig op. Jeg er også meget detaljeorienteret. Jeg ser ting, som at folk måske ikke nødvendigvis lægger mærke til. Og nogle gange så er jeg i mine egne tanker, så glemmer jeg nogle ting. Og jeg er ret god til at systematisere. Jeg stiller nogle gange nogle spørgsmål, som andre mennesker måske ikke ville have stillet, fordi det ved man sådan af social pli, det gør man ikke, men det tænker jeg ikke rigtig over, fordi jeg stiller bare et spørgsmål, altså, hvor meget tjener du af penge, eller whatever, sådan nogle ting. Dem, der var yngre, der kunne godt mærke det, der kunne godt mærke det. Det var altså ikke særlig sjovt, du. Jeg var frygtelig. Hvad mærker du så? Så kan jeg sådan lidt stille, ikke? Altså det er som de yngre. Men altså, nu mærker jeg ingenting af sig selv. Det er ikke mærkeligt at tænke på.